der er action. Og det er rigtig hyggeligt. Der er dejlig midt og sager sammen her også. Så det er super godt. Det er spændende. Det er vild action og meget anderledes end almindelig, hvad jeg har prøvet ellers. La montería muy buena. Las dos, tanto la de ayer como la de hoy, muy buena. Wij vonden het wel heel plezant eigenlijk. We hebben veel beesten gezien, dus het was heel mooi. Super, ganz toll gewesen. Warum? Zwei tolle Tage, für mich das erste Mal. Und ja, großes Erlebnis, schönes Wetter, nette Leute, tolle Strecke. Was will man mehr? This was a good Monterey actually for me. It happened very good and I shot quite a lot of animals. It was a great adventure, a lot of animals that were around. And it was a nice day we had. Det er rigtig spændende. Det er det. Skulle vi gøre noget mere? Jamen det gør vi så, i hvert fald de næste 25 minutter, hvor vi tager med en gruppe vidt forskellige europæiske jægere på drivjagt i de smukke, solbeskinnede bjerge i Spanien. Dernede kalder de sådan en jagt for en monteria, og det er en traditionsbunden oplevelse, som emmer af pli, gode manerer, lækker mad og bunende parader.